Heartland Festival er en ny type festivaloplevelse i Danmark, der kombinerer musik med livesamtaler, samtidskunst og frem for alt god mad. Det hele finder sted i et af Danmarks, ja måske Europas smukkeste steder her på Egeskov Slot på Fyn. Midt i den gamle hjortefold, der kommer vores hovedscene, Lowland-scenen, til at stå. Den bliver placeret her hen over åen og kommer til at spille op ad bakken, så man nærmest får en amfi-fornemmelse. Hvad skal I egentlig lave? Vi kunne godt tænke os at sætte Egeskov Slot i relation til den rigtige verden. Og vi kunne godt tænke os at bytte en del af Odense med en del af Egeskov Slot. Ideen er at prøve at lave nogle af de mest interessante og inspirerende samtaler, som man overhovedet kan opleve som et live publikum i Danmark. Jeg hedder Per Hallumbæk. Jeg er køkkenchef og direktør på Falsled Kro. Min rolle i Heartland Festivalen, det er, at jeg arrangerer en banket for 220 mennesker, og den laver vi 5 gange. Og til det, der har jeg inviteret en masse af mine gode venner, som skal komme og hjælpe mig med at lave en rigtig fantastisk middag, baseret kun på fynske råvarer. Med Heartland har vi forsøgt at skabe en festivaloplevelse, der rykker lidt ved grænserne for, hvad en festival kan være. Vi har sammensat et program af 4 forskellige indholdsområder, som måske er lidt mere krævende for publikum, men også byder på mange flere vitaminer.